Velkommen i et af vores studier, og tak fordi du tager dig tid til at se videoen her. I Golf Network Danmark, der er custom fitting vores DNA. Når du har booket en tid til et af vores studier, så vil du blive mødt af en passioneret fitter. Vi har alle sammen mange års erfaring, og vi har uddannet dygtige assistenter, som hjælper os. I vores studier, der kører vi efter multibrand-konceptet. Det vil sige, at vi samarbejder med de førende mærker på markedet. Og det gør vi, fordi at vi vil sikre os, at når vi skal hjælpe dig med at finde rigtigt udstyr, så vil vi gerne rense det for præference for brand, og derimod lade produktet vise sit værd. Når vi laver en custom fitting Golf Network, så starter vi i princippet et samarbejde mellem dig og en af os. For formålet det er at få det bedste frem i dit golfspil. Og vi er alle sammen forskellige som mennesker. Nogle er hurtige, nogle er langsomme, nogle er dygtige til at koordinere, nogle har svært ved at koordinere, nogle har god teknik, nogle har mindre god teknik. Men uanset hvor man er henne på skalaen, så kan det rigtige udstyr være med til at forbedre dit golfspil, så at du får bedre kontrol over dit kølehoved, du får mere kraft overført ud i bolden, du slår slagene mere præcist, du slår dem som regel også længere. Kort sagt, det bliver simpelthen nemmere og sjovere at spille golf. Det er vigtigt, at du medbringer dit eget golfudstyr, når vi laver fitting. Det tager vi altid udgangspunkt i, og vi får en god snak om, hvad det er, du selv oplever med dit eget golfspil. Når vi ligesom er kommet lidt ind på det, så kommer du til at slå nogle slag i vores studie her, hvor TrackMan registrerer alle data, hvad der sker med dine jern og dine køller, og hvad der sker med bolden. Det er alt sammen noget, vi som fitter bruger til at få enten afkræftet eller bekræftet det, du selv har informeret os om, og vi kan se, hvor det er, vi skal sætte ind henne. Som sagt, vi er forskellige, så nogle ønsker mere længde, nogle ønsker mere præcision. Det er meget, meget individuelt, hvordan og hvorledes behovet er. For uden at vi fitter for gode data, så er det også utrolig vigtigt for os, at vi kan forklare dig, hvad det er, der sker i dine slag. Vi kan jo konstatere, at boldene går enten lige ud eller til højre eller til venstre, når vi spiller derude, men mange de har ikke rigtig viden om, hvad der reelt finder sted og hvad der forårsager det. Og når man først kender lidt til grundprincipperne, så bliver det meget lettere at overføre i virkeligheden. Og det bliver bakket op af selve opbygningen på udstyret, som vi skal til i gang med nu. Steppet efter vi har gennemanalyseret dine slag og fået en god snak om det, begynder nu selve processen med at finde frem til den bedst mulige opbygning af udstyret for dig. Vi fitter danner os et indtryk af model med enten det jern eller køller. Udstyrsproducenterne er jo enormt dygtige til at udvikle forskellige modeller, der tilpasser de forskellige spilletyper. Og derudover skal vi bruge noget tid på at finde den rigtige skafttype, den rigtige vægt, som kan være med til at gøre den afgørende forskel. Skafter og kølehoveder er meget forskellige, og det er der, vi skal gøre en forskel ved at finde den rigtige opbygning, så vi får optimeret dine golfslag. Som du kan se her, så har vi en masse forskellige skafter og en masse forskellige produkter i studiet. De har alle sammen forskellige egenskaber, og det er fordi, at vi kan påvirke radikalt, hvordan enten jernet eller køllen kommer til at performe i hænderne på dig. Og det er som sagt, når man er forskellig, så kan det være nogen, der har brug for noget højere slag, nogen har brug for lidt lavere slag, og det er det, alle de her forskellige komponenter, de er med til at optimere. Vi gennemgår også den fysiske opbygning af golfudstyret. Med det tænker vi på, at nogen har brug for længere skafter, nogen har brug for tykkere eller tyndere grips, nogen har brug for, at man ændrer lidt på vinklerne, og endelig kigger vi også rigtig meget på sammensætning i din golfbag. Vi er som sagt forskellige, og har brug for forskellige udstyr til at dække de forskellige slagtyper, som vi bliver udsat for derude. Så nogen har brug for flere fairway-køller, nogen har brug for flere jern. Igen, en helt individuel tilgang til det, så du får det, der passer optimalt til dig. Afslutningsvis så vil jeg sige, lad være med at undervurdere dig selv. For der er rigtig mange, der opsætter en form for målsætning om, at hvis jeg når ned i et bestemt handicap, så kan jeg tillade mig selv at købe nyt golfudstyr. Det er helt misforstået. For hvis du spiller med udstyr, der går ind og hæmmer din koordination og din timing, så er det meget stor risiko for, at du ikke opnår de mål. Ergo du spiller med noget i for lang periode, som gør spillet sværere og mere besværligt, end det behøver at være. Med det rigtige udstyr, så bliver det hele nemmere for dig, så du kan slå bedre slag, du får bedre dynamik, du får bedre rytme. Det bliver kort sagt meget sjovere at spille golf, og du kan måske komme til at opleve noget, du slet ikke troede var muligt, at du kunne gøre. Har du lyst til, at vi skal hjælpe dig med at finde det optimale golfudstyr,
så kontakt os ved at trykke på linket under videoen til et af vores studier. Tak fordi du så med, og vi vil gøre vores bedste for at hjælpe dig.